Nu kæft, mand. Ved du, hvem jeg er, mand? Jeg er Danmarks lækreste mand. Kan du... Har du fat det, mand? Jeg er Danmarks lækreste mand. Nå, ramme toppen, hvor meget over. Tag det roligt, tag det roligt, tag det roligt, tag det roligt. Vi er der. Vi er der, gutter. Vi er der. Vi fucking er der. Gutter. Lækkerhed, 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 lækkerhed. Nu skal vi lige spise noget mad. Hvad skal vi spise i dag? Vi skal spise noget fiskedeller og fiskepinde og brød og ketchup. Ej, det er fuldt vanvittigt, men vi er der. Gutter. Ja. Hvad skal jeg svare på? Velkommen. Hvad skal jeg svare på? Altså, hvad skal jeg svare? Altså, der er alle mulige i chatten, der siger, hvad skal jeg svare på? Mac'en. Vi skal Mac'en fredag. Ja, altså, vi skal ved Tivoli. Vi skal på restauranten Tivoli, tænker jeg. Restauranten Tivoli. Middag til 500 kroner, tænker jeg. Tænker vi kører den dyre restaurant Tivoli fredag. Husk på, at der er stream på fredag. Husk på, at der er stream på fredag. Og det er en lækker stream med plæbe i min og alt. Lad os nu se, om det kommer. Ikke? Altså, jeg kommer selvfølgelig. Kommer de. Lad os se, bror. Ikke? Man kan ikke vide det, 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 man kan ikke. Det kan man ikke vide, bror, man. Kan du forstå det? Det bliver i min morgen 12 timer stream. Jeg starter min morgen klokken, 10 om morgenen, måske 8 om morgenen. Kom på, når jeg skal sidde toget for Anders. Jo, det er klart, det er klart, det er klart, det er klart, det er klart. Gutter, er vi i gang? Titlen er korrekt, og gamet er også korrekt. Min navn, det er Drakke C. Og jeg er måske Danmarks flotteste mand. Det kan der vist ikke være to meninger om inde på denne her kanal. Titlen den er lige bogget, fordi jeg er en baby. Men gutter, vi hurtigt videre. Og husk på, at intet er muligt for den, der spiser ost i hjertet. Gutter, vi skal spise nu. Vi spiser lidt. Vi spiser lidt hurtigt. Okay, der er nogen, der siger, der kommer lige patch i FIFA. Okay, lad os lige læse. Lad os lige læse. What's up, Josh? How are you doing, boy? Boy. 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 Må man snakke engelsk? Altså, Josh må gerne. Hvis man er engelsk, må man godt snakke engelsk. Hvis man er dansker, så må man selvfølgelig ikke. Det er selvfølgelig klart. In this cold world, where your light is at. This fire back. In this cold world, where your light is... Det er altså en sang, som jeg har sunget før på streamen. Nå, nu skal jeg sige videre. Men det var klart. Yes. Merry Christmas. Vi skal have nogle jule-emotes, og det der, det var det. Vi er... Det er sådan det her mad nu i dag, gutter. Det er ikke slanke mad. Det er det. Det er fiskepinden i dag. Fiskepinden her, og så er der sådan nogle andre fiskedeller der, og så et eller andet random brød, og så... Noget fyrk, noget ketchup op og noget burger dressing ind i misen, ikke? Så vi er der, gutter. Vi skal selvfølgelig lige spise en lille kage. Ja. Det er selvfølgelig lækkerhed på lækkerhed på lækkerhed. Sådan er det herinde, der ved man, at den er lækkert. Det er choppen, bror man. Og hvis man hedder flaske, så skal man bare fyre reklamer 24-7, fordi at så bliver man lækker, og det er ingen gang. Liv, gutter. Vi rammer osten, og mit navn er Drakkesi. Jeg er her sådan set. Det er en service, jeg er her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er her, men jeg er her. Jeg er her for at levere noget content på kanalen. Der er ikke nogen, der leverer content i Danmark. Derfor så må jeg jo ligesom levere en anden form for oste content, ikke? Vi henter lige en vand her. Vi har en vand. Vi har en dansk vand. Vi har en julesweater. Vi har Danmarks lækreste stream. Og så bliver det ikke meget bedre. De der juletrøjer med lys. De der juletrøjer der. Den er købt i Sverige, den her trøje her, ikke? De andre trøjer kan blive på sådan noget, der hedder juleshoppen. Det er ikke, hvor fanden var det, det hed sidste år. Men de er sådan set, blevet for små, ikke? De er sådan set blevet for små, ikke? Så ja. Fordi efter de har været bad, jeg skal have nogen, der er større i år. Så jeg køber, regner med, at jeg køber en 3-4 juletrøjer, sådan så jeg har lidt, ikke? Julen var lige til påske. Skål, gutter. Skal lige have noget... Skal lige have noget af den kødmål her. Jeg er jo lidt fed, ikke? Nej. Det er klart. Nissehat, ja. Vi skal i hvert fald have jule-emote. Jule-emote, så bliver bestilt her, jeg tror, den løber af november. Midten af november får vi lige bestilt et par jule-emote sådan lidt af hver, ikke? Så okay, har vi dem til hver jul. Mm.
Ja. Det er rigtig meget mad her, men jeg var sådan en stor mand, der skrev noget super grønne. Mm. Velkommen til. Det er det er onsdag eftermiddag, og onsdag eftermiddag, og mit navn er Drakkes Kim i 60, Danmarks første mand, Danmarks bedste streamer, stille og roligt. Jeg sov i går, ja, jeg tror 14 timer, jeg har vist fået sovet igennem. Det smager ikke så godt det her, men det skal jo ned jo. Skål. Det er forholds gutter, vi er der. Mit navn er Ostekød. Og lad os se på det. Vi hygger lidt. Du er klar? Vi skal spille noget WoW i dag, noget FIFA. Lidt af hver. Vi laver lidt nyt content hver dag. Vi laver sådan en fake video i går. Hvor jeg laver sådan, siger, sådan en fiasko, mens jeg bare sidder og spiser chips og bare ved, at jeg er på toppen. Nu vi laver lidt fake content for views, ikke? Vi har nogle fiskefingre her, og fiskedeller her, eller hvad fanden det er, fiskenokke, tror jeg det er. Og så noget brød og noget ketchup og forskellige også ting. Så kommer lidt lækker hånden. Fuck, jeg elsker reklamer, seriøst. Reklamer er fucking lækker, mand. Det mener seriøst. Det er lækkert nok. Nu kommer Febbes forældre jo snart til Danmark her. Om er lidt over en måned, 40 dage eller sådan noget, kommer til Danmark igen. Det skal være 3 måneder. Og de events, der er planlagt, mens de er her, det er 1. Der er jul, 2 nytår, 3 bryllup. Mig og Fefe skal jo giftes, jo. Så ja. Men fanden vil ikke gerne giftes med den her smukke mand, altså. Seriøst, ikke? Hvad så, Lukas? Det smager meget godt, ikke? Det er ikke perfekt, men okay, vi skal jo have mad. Vi skal jo have mad på kontoren, ikke? Skal jeg have mad indenbords? Så vi kører en lille bryllup, vi kører en julestream, vi kører en nytårsstream, vi kører bryllupstream. Så er det. Nu laver vi content til gutterne. Ja. Nu klarer jeg jo. Det er lidt tørt, ikke? Jeg mangler lige det salat og sådan lidt ordentlig salatdressing her, men så er vi der. Tak for, Lukas. Du er lækker, Lukas. Hvis du gør det, tak for det, bror, mand. Ja, så. Det er kvalitet. Så jeg er godt, at vi er her. Vi streamer selvfølgelig på dansk. Kommer engelsk i fremtiden? Ja, det gør nok, men lige nu holder vi lige på dansk. Det er hårdt at skifte. Jeg var sådan undret over, hvorfor det engelsk går, hvorfor dansk i dag. Ja, det er fordi, at det godt kan være sådan lidt, det er svært at skifte, når man har været vant til noget, ikke? Så er det lidt svært at skifte den over, og endnu andet. Så. Vi kører stadig lidt dansk, og så må vi se, om vi kommer over på engelsk. Det er en mulighed, ikke? Ja, online streamer hver dag. Jeg er Danmarks mest aktive streamer. Jeg er ikke den mest populære, eller
den bedste crunchy, men mest aktive. Det er der ingen, der kan betyde. Hav. Nå, hvor tysk stream, det ved jeg faktisk ikke. Ich spreche sehr gut Deutsch. Jo, det er noget regnfelt. Man kan ikke lige... Jeg ved ikke, hvad andre streamere har med noget at gøre herinde. Der er ikke nogen streamer, der er relateret til den her stream, så forstår jeg ikke rigtig, hvad andre. Asmogold har jo lagt nogle streamer, der er. Så. Ja. Ja. Så, det går jo, at Markus har flest tops. Markus, han har også en YouTube med 200.000 subs, og så i mange år, så han er selvfølgelig meget mere succesfuld, end jeg er. Jeg har lavet YouTube i en måned, og streamet en anden år, så ja. Så. Du kan ikke rigtig sammenligne det. Der er en verdensforskel. Han er 20 niveau over mig. Så. Hvis man sammenligner det, er så man er så gammel i forkert, ikke? Og sammenlige mig med andre, som har streamet et andet år, så kan du se. Eller bare to år, simpelthen. Så kan du sammenlige mig med dem, så kan du se, hvor jeg er i forhold til dem, og så danske streamer. Der er nok ikke nogen, der har streamet så kort tid, som er på mit niveau, tror jeg. Jeg kan ikke lige komme i tanke om nogen. For at gøre ikke aktiv nok, jo. Ja, der er problemer her. Så nu er det meget, at jeg skal lukke munden, når jeg spiser, så smasker bare endnu mere. Marcuso er pro i FIFA. Marcuso er pro i FIFA, så det kan du ikke sammenligne. Han prøver i FIFA, derfor så lidt, kan ikke sammenligne. Du kan ikke sammenligne en, der prøver i Fortnite, og en, der prøver i FIFA med det igen. Forkert sammenligne. Fuck. Jeg kommer til at putte gaflen helt ind i brødet sådan her, og så kommer jeg til som at bide. Så kommer jeg til at bide simpelthen så hårdt. Så jeg simpelthen kommer til at bide simpelthen så hårdt, så bider direkte ned i gaflen. Jeg tror ikke, jeg tager den flækket, men fuck, det har jeg faktisk aldrig gjort før. Jeg har aldrig bidt simpelthen. Hvis der er nogle babyer til 18 flaske, så giver du dem bare en time. Lad os få en time på Hav X og Bormann Bull. Lad os få en time på de to. De er negative. Lad os få en time på de gulde der. Fine. Okay. Jeg pømper dem lige så. Ja. Band på den ene, og band på den anden. Hvis du kommer herind og laver hate, det kan du ikke. Jeg vil godt lave det til 5 minutter, ikke? For altså manden går der. Så, farvel til babyerne. Du kan komme herind og hate på dig. Jeg ser, hvad det gør. Nå, jeg skulle ind i fortanden her. Jeg skulle ind i denne tand her. Og skru den der kan efter jeg bedre direkte ned i gaflen. Det var sgu ikke så godt. Så ja. Gå vel til babyerne. På YouTube blogger babyerne, og på Twitch blogger babyerne. Gutter. Vi er færdige med at spise. Det var ikke så godt dag. Men ja. Så det der lige hurtigt kunne blive lavet. Det vigtigste er ikke, at maden smager godt. Det vigtigste er, at den er der. Fuck min tand. Jeg blev virkelig hurtigt den gaffel, den der.
Den bordbåd der. Shit. Så. Maden. Er spist op. Lækkerhed. Og. Vi skal videre med noget WoW. Eller noget FIFA. FIFA, det går til ikke spille så meget FIFA, for sådan der, fordi det, det gør simpelthen for ondt. Det gør simpelthen for ondt, og så... Det koster for mange penge at spille FIFA. Jamen, det koster... Ja. Du kan godt spille det uden, ikke? Men så kan man ikke spille det så meget. Så. Ja. FIFA, det handler mest om packs, ikke? Vi kan lige slikke. God ren. Jeg kan ikke spille Fortnite. Fordi den nye Twitch-opdatering og den nye Fortnite-opdatering, det gør, at kontrasten er blevet ændret, derfor så... Jeg er ligesom at se ind i solen for mig. Det kan jeg ud. Jeg kan også se på den en halv time måske, og så skal jeg ligge ned, for det er så godt som en bund. Jeg ved ikke, om det er mig, der har overfølt sig, men ja, det er først forfærdeligt. Ja. Det kan godt være meget nok hjemme. Det kan godt være. Nå. Man skal altid klikke tallerkenen ren. Så, hjem på det. Og... Vi er færdige. Med det. Og... Skål. Reklamer. Er lækkert. Og jeg har fandme ondt i tanden. Jeg kommer til at, bide mega hårdt. Så jeg har nærmest den tand er flækket. Ellers så den her tand, der har også blevet ned en frikadelle eller andet før. Og den her tand her. Så. Og det er sådan, det ser ud. Ja, hvis der er nogen, der har den her emote her, så send den. Ja, hvis der er nogen, der har den emote her, så bare send den i chatten. Goddag. Vi hurtigt videre ind i noget WoW eller andet. Jeg skal også på løbebånd i dag. Det er også meget vand, ligger ikke i morges. Derfor så ikke været på løbebånd i dag endnu. Men jeg så kommer jeg så på det i morgen, så kommer jeg så på det her lidt senere, ikke? Så kommer jeg så på det her lidt senere, ikke? Godt. Mit navn det er Trigo.dk, og jeg laver en... GTA-video, hvor jeg laver fake hype. Yes.